griner du af? Satan, så dør jeg bare alligevel. Kan jeg bare sidde og flamebolt på deres flash, så dør jeg bare alligevel. Åh, XX. XX. Det mener XX. Haha. Fuck! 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 Oh! My fuck! Ej! Det gjorde han bare ikke! Det gjorde han bare ikke! Det gjorde han bare ikke! Åh, så var det... Ej, jeg kom til at logge W ind nu, din fucking idiot. Giv den til mig, Viker. Sean, kom væk! Sådan, så kører vi. No way, I got it there, boys. Jeg fortrød mit valg. Jeg fortrød mit valg. Det skal jeg. Mål. Fuck, du har kontra det der. Nej, du døde på det. Åh. Du stjal den! Du stjal den! Du fucking stjal den, din lille kost, mand! Gider du gå ind, Jonas? Jo. Det virker ikke, også? Men man kan se, hvad det er, du vil. Hvordan virker det der? Han er ikke uld, bare en rækker. Du prøver at dash fremad, fejler ulter alligevel. Og så fucking... Det har været de petser, det der. Det havde seriøst været de petser, hvis de ikke har stjålet den der. Der skaler han altså. Hvad skete der lige der? Han skale. Du er så grim. Hvad dør jeg til? Hun kiggede bare på dig. Hvad dør jeg til? Nice, dude. Clean as fuck. Skal vi push den her? Det var fandme godt, du sagde det. Det var rigtig godt, du sagde det. Åh. Vinder ikke, vinder. Du står i Volvo! Ej, hvad? Du står... Du er ved at autosække lige, så begynder du... Så jeg kan push mig... Ja, huge der. Oh my god. It's fucking go. Fuck, en combo. Jeg kender ikke den til. Hvad fanden er det for en sang? Hvad må du gøre så? Du skal bare lige finde den rigtige. Øj. Rytme. Wanna kiss you, make you feel all... Make you feel alright. Baby, don't worry about a thing. I'm not building any more, by the way. And I wanna kiss you, make you feel alright. Er det ikke den? Du gør sådan meget mere munter stemning i forhold til, hvordan sang egentlig er. Kiss you, make you feel alright. I wanna kiss you, make you feel alright. Ja, der er den! Der kommer den! Der er den! Make you feel alright. Ja.
Så noob tricks. Er vi der? Ja! Kom så swag lord, er vi der? Ja! Hvad så sejhånd? Er vi der? Er vi der? Nej. Lærke Brodersen, er vi der? Han er her ikke. Rumpeldiller, er vi der? Yeah! Kom nu! Jesus Christ. Oh, of course. Ja, TB. Here it is. Ja. Flanker. Fury and Monte. Yeah, we cast that earlier. So, yeah. Yes. So let's Jeg er god en. Yeah, so we'll take a look at that one so you can see how it went through. You're trying to memorize it, we can just bring it up for you so you don't need to memorize it. Jeg nåede ikke flash. Beating Falls earlier, that could have been Falls that won that one as well. Here on the B stream. Så kommer der bare som sådan en lille lyd, og bare cleaner det hele op for det ind i disgusting. I don't really know what to think of. Quadra kill! Jeg blev solo-ullet alene. What the fuck? Ej, lad nu være. For some reason, motherfuckers 5 kills. Jeg lever. Hold! Okay, den ramte den. Hvor er I henne, hold? Jeg troede, du var et hold, som om han skulle stoppe, altså. Nej, Ja, det troede jeg også. Ja, det tror jeg også. hold som mit hold. Wait, what? Kan vi lige tjekke hans PC? En eller anden tjek lige hans PC. Jeg har lige, Hvor meget har han fået? jeg har lige fået en FK-warning. Hvor meget har han fået? Diana har flash, og Diana har uloppen nu her, altså. Hvor fanden er... Øj, jeg fik en! Hvad? Hvad fanden? Jeg har været død i 20 sekunder, hvordan har jeg fået en? Men det er jo altså, hvis der er nogen, der faktisk sidder og gerne vil spille, Det vil jeg da også gerne. altså, så vil jeg jo sidde og tænke, Okay. seriøst, sut. Der kommer en blow off. Åh. Der kommer også lige en blow off for ganker. Det sætter. Den! Suck me kick! Hvad nummer bor du i rummet? 112, du kommer bare. Jeg har booster i kølleren. Ej, kan vi få en adresse i all-chatten, please? Hit dem, Rumble. Sorry, send data to Riot Games. Jeg er ved at skrive min adresse i all-chat! Så må man ikke! Det er lige så slemt. Nej! Nu mana. Gå nu væk, Daisy! Rumpel! Har du øjne? Nå, der er en der. Nå, Sådan. Ja, get clap, Svendler. Get fucking clap, dude. Fuck, man. Du opdagede mig bare sindssygt der. Det må da fuck koste Lost Chapter kun 1100. Daisy, for Det helvede. var oppe 200 guld eller noget. Hvad fuck er det flash der, John? For satan Rumpel, han kan sgu da spille. Han er næsten død. Han dør. No. 8. No AIDS. Minion. Fuck, Fucking bevæg mig, mand. Okay, Rumpel, det der var lidt toxic. Ja. Fuck, du er gabt. Okay. Der rammer jeg lige her. Det var eddermame at booste dig med. Hvad er W? Hvad mener du? Der skal ikke dobbelt. Det kommer nu. Kom on. Mads. Jeg rammer. Ja, men jeg rammer hver gang. Hver gang. Ja, et lortespil. De kalder mig rammelisten. Er du ikke rammelisten? Rammelisten. Ej, det er jeg godt nok ked af at høre, det gør. Never miss list. Han har ikke nogen items, han er squishy.
Det var planlagt, det der, eller hvad? Calculated. Hvis jeg nu ikke har nogen items, og Diego dræber mig og picker mig op, så dør han. Er der en godt, eller? Sorry. foregår? Troller du rummel, eller hvad? Fuck, jeg blev rej, mand. Nej! Hvad? Var der ikke en? Kom lige her, gutter. Hallo? Hvordan døde du? Jeg var ned. Hallo?